Sommerferien er i fuld gang, og dermed også samme aktivitet i Slottsbadet og delfinugen. Men Lotte, hvor egentlig hulen er delfinen henne? Jamen, delfinen er så lige ude at spise nu, for delfinen har jo været på i formiddags, hvor delfinen har været rundt og se, hvor meget børn har rykket sig her i de her dage. Han går jo rundt og finder ud af, jamen, er der nogen, der bliver rigtig god til at svømme, så går han jo og klapper, og så er han jo lige hen og giver en krammer. Så fik vi lige sat på plads. Men I har jo sådan set i det lille og det større bassin her, det her I delt op. Hvad er det, I delt op? Er det overgang, eller hvad? Det er simpelthen, det vi starter med om mandagen, det er, når vi tager fat i børnene og tager imod dem, jamen så tager vi fat i nogle svømmeprøver herovre, hvor vi deler dem op i, hvad de kan. Så bassinet her bag ved mig, det er til delfinerne, det er dem, der skal lære det helt fra bunden af. Så har vi spækhugger over i den ene side af træningsbassinet. Det er dem, som er noget bedre, som ligesom skal videre. Og så har vi hajerne, der ligger helt over i siden derovre. Det er dem, som skal, der er rigtig gode til at svømme, som vi så også ligesom skal lære noget mere, og de skal have noget mere fart på. Hvordan er det så med sådan en flok, hvad skal man snart kalde det, med prøve, let prøve og helt uerfarne svømmer? Hvor meget kan de egentlig lære på en uge? Ved du hvad, de kan faktisk lære rigtig, rigtig meget. Det er, når børn er sammen, og man leger det her svømning ind, så går det faktisk rigtig, rigtig godt. Og når børn er motiveret, og de er rigtig, rigtig glade, og vi også er glade og motiveret, jamen ved du hvad, så går det som leg. Og der er rigtig, rigtig, jamen de fleste smider faktisk bæltet hernede, så det er jo simpelthen bare dejligt. Ja, man kan jo se selv ved de små uøve, der er der kun nogle par enkelte, der enten har et bræt eller bælter. Hvor mange er egentlig bræt og bælter til at starte med? Jamen altså det, vi starter med herovre i det lille bassin, det er ikke så højt, eller det er ikke så dybt, så de kan faktisk godt gå på bunden. De kan jo faktisk ingenting, når de kommer, så der har man altid pladen til ligesom at med tryghed, og ligesom have den der planke, okay, her er jeg simpelthen sikker, så jeg kan koncentrere mig om bare at ligge i vandet. Så bruger vi også pladen til at lære alt det, vi skal lære med benene. For eksempel brystben, og vi lærer crawlben. Så det er meget nemmere for dem, når de har en plade, de kan finde tryghed ved, og så kan de simpelthen træne deres ben. Det er skolelærdommen om igen, dengang vi andre i skole og havde svømning en gang om ugen. Yes. Det her, det er bare meget, meget mere intenst, og man kan sige, at de er her mandag til og med fredag, og de er her 6 timer om dagen. Og selvfølgelig leger vi også, fordi ellers så kører børn træt. Men mange gange, når vi så spørger dem bagefter, og hvor de siger, at vi har da egentlig ikke svømmet så meget, har vi Lotte? Jo, det har I, fordi hver gang vi leger noget, så svømmer I jo. Nå ja, det var rigtigt. Så det er nogle trætte børn, forældrene, de får hjem om aftenen, kan jeg forstå på det? Ja, ved du hvad, de er træt, og jeg kan love dig for, at de fleste, og nej, nu skal jeg lige rette mig selv, alle kommer igen. Så det må være, fordi vi gør noget rigtigt, og så træt er de heller ikke. Men det er ikke kun den uge her, der er delfin uge. I fortsætter hele ferien. Nu ved jeg, nu holder I en uges fri med delfinsvømningen, har jeg ladt mig fortælle. Hvornår kommer den næste? Altså, den uge, vi holder fri med delfinuge, det er jo simpelthen uge 29, ellers så kører vi hårdt på alle de andre uger. Og der er faktisk 70 børn i de fleste af ugerne. Og dem kan I sagtens magt. Og ja, de kan bare komme an.